Husk mundbindet. Har vi mundbind nok? Alle mundbindene ude af dåse. Vi hører disse sætninger til daglig. Vi ser dem på velkendte ansigter, alle båret på samme måde foran munden. Nu bliver det ikke længere et krav at have mundbind på. Men hvis ikke mundbindene sidder på vores mund, flyder de på vores gader, eller i vores hav og strande. Og nu endda også i rummet. De dækker for vores danske sollys her om vinteren. Vi må kunne gøre noget andet med de skide mundbind. Heldigvis har NIRAs medarbejdere kommet med banebrydende idéer til, hvordan man kan bruge og bære mundbind anderledes end på munden. Mundbindet kunne for eksempelvis bruges som en flot butterfly. Eller en flot halskæde. Som også kan bruges som en hårklemme. Som en hat. Når der ikke er flere servietter tilbage i kantinen. Eller toiletpapir for den sags skyld. Eller som skyklapper for hunden derhjemme. Og nu hvor vi alligevel er i hjemmet, en voksen blev til de unge teenager, der ikke kan styre sig. Og sidst men ikke mindst kan det bruges til at få en lille lur, når man arbejder hjemmefra. Sidder du stadig her og kigger med? Tilbage på arbejde, din vatnæsse.